Hej Sati. Hej Sofie. Finally it's Wednesday again. Velkommen til Fis og Tis podcast. Det er vores alter egoer, når vi er helt rowdy, og det er ikke i dag. Ja, velkommen til siden sidst, og vi optager online i dag, men jeg sidder på en god internetforbindelse, så vi regner med, at det kører uden forsinkelser. Og hvis ikke, så kender I præmissen, så taler vi lidt i munden på hinanden. Jeg kan allerede mærke nu, det er godt. Om det er godt. Ja. Det kan jeg også mærke. Jamen, Og det, der jo er sket for, at vi overhovedet kan optage, det er jo, at vores børn sidder og spiller Roblox lige nu. Ja, gamerbørn. Er det ikke hyggeligt? Helt vildt hyggeligt. Altså jeg nu, hver gang mine børn spiller som regel, når mine børn spiller, så lytter jeg altid sådan lige lidt med, du ved. Ikke fordi jeg sådan er totalt nysgerrig, men det er mere bare for at se, at de er ordentligt over for andre, og andre er ordentligt over for dem og sådan noget, ikke? Og i går, der spillede dit barn med mine børn, og det er bare så hyggeligt, den der. Så sidder de bare og sluder som sådan små slyngvenner, hvilket det selvfølgelig også er, men det er bare så, de bliver alligevel bare så store. Det er sådan rigtige mennesker, der har samtaler sammen, og de er bare enormt søde over for hinanden. Og det var ret legendarisk, fordi det var Kaja Rose, og Topper var også med, ikke? Jo. Og så kusine Villa, og så Aisha, som alle sammen spillede, ikke også? Og så mødes de jo, hvor de så kan snakke på FaceTime samtidig. Jamen, altså, og så blev klokken blev sådan 7:15, og alle forældre ville have deres børn i seng, og vi råbte sådan bagfra, sådan bagved sådan, den er et kvarter over din sengetid, og så lavede vi sådan en fælles front. Okay, et kvarter mere, og så skal I også sove. Og ved du hvad? Du skrev til mig, ej, hvor var de søde, de børn og sådan noget. Så skrev jeg, ja, men du skal have noget bonusinfo. Okay. Klokken 20:30, da jeg så sagde, Aisha, nu er det slut. Nu er 8:30. Ved du, hvad hun så gjorde? Nej. Gjorde hun bare sådan her. Så sendte hun der lige en fucker. Så stak hun mig bare fingeren. Sådan helt sød over for jer. Sådan, Kaja, Topper, Sofie. Og så over for mig var hun bare igen i morgen. Ja, Ej, var sådan, fuck virkelig. You, mom. Men altså, det er jo det, man allerhelst vil have med sine børn. Ikke? Selvfølgelig vil man gerne have, at de bare var søde hele tiden, men det ved vi jo også godt, at de skal også skære lidt ud. Men det der med, at de opfører sig ordentligt over for andre, de er søde, når de er ude af hjemmet, de kan begå sig, og så tager man lige lorten derhjemme. Og det eksekverede hun jo fuldstændig i går, ikke? Mhm. Nå, ja, men ja. Så de er jer, der... Undskyld. Det er så fint. Det er jo altså det, der sker. Vi danser lidt rundt med ordene her, når vi ikke sidder i samme studie. Men det gik bare godt. Jeg synes, de var søde. Og der var nemlig rigtig sådan, hey, I plejer skal sove 8:00, men man vil bare heller ikke afbryde den der mega gode hygge, de havde. Så sådan, I må godt få lov lige til 20 minutter over 8. Men så er det altså direkte i sengen uden ballade. Lige præcis. Lige præcis. Jeg kunne bare høre, vi sagde sådan de samme ting til vores børn ude i hver vores stue. Ja. Men det, der er sket nu, det er, at Aisha faktisk har været over at hente Sara, som bor lidt længere nede i landsbyen. Så Sara er også med på Roblox nu, så de er endnu flere. Jamen, det er sådan helt lille her. Der kommer også nogle gange nogen ind. Altså, jeg vil altid have det nogen, som enten har en relation til dem, de spiller med. For eksempel, så kan det være kusine Villas klasseveninde eller et eller andet. Ikke folk sådan helt fremmede udefra. Men nogle gange så ringer der lige sådan, hej, det er Clara Sofie. Jeg var sådan, hvem pokker er Clara Sofie? Det er mig, der plejer at spille med Kaja eller Top, og så er det måske sådan en, der kommer ind i fællesskabet gennem kusinen, eller ligesom Aishas veninde nu, eller sådan noget her, men de er jo så velbevandrede med det teknik der. Jeg deler lige min skærm, prøv lige at se, hvad jeg gør her, ikke? Altså, jeg kan knap nok finde ud af at lave en skærmdeling. Det ved jeg heller ikke, hvordan man gør. Nej, det gør de. Nå, men børnene, de passer sig selv, så vi kan snakke podcast. Ja, fordi det er en podcast, vi har her, du. Det er det, og det jeg skulle til at sige til lytterne før, det var, at hvis I ser med på YouTube, for vi har jo en YouTube-kanal, så kan man se den her optagelse. Det er jo det fede ved, at vi mødes online, det er, at så er der sådan et videospor også. Ja. Så, bare en lille kort siden sidst fra mig. Jeg var i supermarkedet i går. Ja. Og jeg køber mange gule mærker i øjeblikket. Det er ikke noget, jeg er stolt af. Men det gør jeg. Hvad er gule mærker? Og hvad er gule mærker? Ja. Ved du ikke det? Nej. Det skulle da nedsatte varer.
Nå, okay, jeg troede, du var ved at samle på glas igen, eller et eller andet. Nå, det gør jeg også i 365. Jeg samler selvfølgelig mærker til glas. Nå, men jeg vidste sgu aldrig, om det er sådan en ny gang Tinka-kort eller et eller andet. Nå, samler Nej, tager tilbudsvarer. gule mærker, det er nedsatte varer. Selvfølgelig. Mm-hmm. Det kender Og man jo. Aisha, hun har fået en ny yndlingsspise, som jeg så overhovedet ikke forstår, no offense, men makrel. Og så var der makrel på tilbud. Og den var sat ned med et gult mærke til 10 kroner. Mm. Og det, der sker, når jeg kommer op til kassen, det er, at jeg har sådan nogle her laserøjne op på det der felt, som lægger pengene sammen og lægger priserne ind. Ikke også? Yes. Ja. Og så ser jeg hende bip, makrellen. Hvor fløj der nogle ballonger bag dig lige nu? Det ved jeg ikke, men vi er inde på et eller andet, hvor der er alt muligt. Der kom sådan nogle store AI. ballonger op bag ved dig. Undskyld. Jeg gjorde sådan her. Jeg er på YouTube, I kan se det. Det var laserøjne, jeg lavede, så kom der faktisk ballonger. Nå. Sidespor. Hun tager makrellen og biber den ind. Så står der 10 kroner deroppe, som den jo var sat ned til. Og så skifter hun det lige til 14 kroner, så den går op i pris. Seriøst. Så siger jeg, hov. Hvordan gjorde hun det? Og har hun Satte du- aktier i den butik? Satte hun lige makrellen 4 kroner op, og det gjorde hun. Jeg tog hende i det. Så sagde jeg, der er et gult mærke på den her, og jeg så da godt ændre det. Nå ja, det var bare en fejl. Jeg forstår bare ikke den fejl, fordi jeg så det med mine egne øjne, at hun gjorde det. Hvorfor gjorde hun det? Jeg ved, om hun får sådan, du ved, ekstra penge i lommen. Altså, om hun får sådan lidt ekstra for at sætte priserne op, om det går til kaffekassen. Jamen, det snyd mine børn, dem, der jeg ser kan høre talblinde bagved dig? ud. Mm. Det kunne godt være mig. Jeg glemmer altid, altså hvis det er sådan en helt åbenlyst stor fejl, så opdager jeg det. Men sådan, veninde Rikke, hun har også sagt til mig, du skal huske at tjekke kvitteringer, fordi det er nogle gange, at hvis de har et tilbud, så er de glemt at sætte varen ned. Men jeg er helt ærligt så skide dårlig til at regne, så hvis det er bare lige sådan 5, 10, 15 kroner sådan hen over hele regningen, så lægger jeg simpelthen ikke mærke til det. Jeg står vil også sgu ikke tit finde bare mig og i tjekker det. regningen, for at man skal bare stå og kigge på den for at se sej ud. Ja. Jeg prøver, altså, hvis det er sådan noget helt gak eller noget, men som regel, så er det faktisk mig, der er sådan, så tager den med dem til Lars, og siger, du er nødt til at tjekke her, for jeg tror fandme, de har snydt mig, for det er blevet alt for dyrt, sådan skat. Det giver det. Det er bare dyrt at handle nu om dagen. Men jeg føler mig bare så snydt. Mm-hmm. Men hvorfor forstår du egentlig ikke makrel? Er det makrelsalat, eller er det makrel i tomat? Jeg går på kompromis med mine egne værdier her, men jeg synes, makrel er så klamt. Og jeg har Det lært, at smager man ikke må bare- sige onde ting om mad, som andre. Ej, det smager da seriøst så godt. Jeg kan både lide den der sådan helt, du ved, gråstenagtige makrelsalat med lidt for meget mayo på toppen. Og så elsker jeg også bare sådan en rund dåse, du ved, man lige åbner. Makrel i tomat. Jeg elsker også røget makrel. Jeg elsker også stegt makrel. Jeg elsker vitterligt alt makrel i hele verden. Det gør jeg bare. Jeg kan godt gå med på den der billige version med mayo på. Men det, jeg havde købt der til nedsat pris, det var sådan en lang makrelfilet i sådan en lang dåse. Og Og det det kan bliver jeg sgu også bare... Nej. lide. Ligesom kibbers. Kan du godt lide kibbers? Eller Nej. har du nogensinde smagt kibbers? Så Jo, kibbers med mayo og løg. Ja, det er fandme lækkert. Kan vi please få kibbers snart? Jeg ved ikke, Sofie hun presser sine bryster op i kameraet nu, og jeg Gud, kan ja. ikke Ej, høre. det var sgu lidt specielt. Det havde jeg ikke lige tænkt over, at vi filmede. Men det er simpelthen fordi, at jeg sidder lige hernede i Atelier Annex, lille hjemmestudieagt. Jeg har ikke været hernede og optage længe, fordi jeg plejer at gøre det op i mit arbejdsstudie. Og min computer, den skulle lige have noget strøm. Men jeg vil gerne sige, at jeg har kibbers op i skabet. Jeg har altid kibbers. Det er mange år siden, jeg har Sådan fået et det. stykke Jeg kan bare godt. huske den der serie. Fuck. Jeg var der lige en lille pause, fordi at så godt er nettet åbenbart heller ikke, hvor Satie Espersen hun befinder sig. Sorry ass. Nå, kibbers.
Det har jeg, men der er faktisk en ting, jeg har sagt det før, jeg godt kunne tænke mig, at vi prøvede. Og det er noget, jeg forestiller mig, sådan cirka er verdens ulækreste. Ej, jeg kan godt komme på ulækre ting, men surstrømning. Har du nogensinde lugtet det, eller prøvet det? Jeg kun lugtede det igennem de der virale videoer, jeg har set. Ja. Det værste er, jeg forestiller mig faktisk, fordi svenskerne, de spiser det jo ikke som en gimmick. Altså dem, der kan lide det, de spiser det jo med kartofler og nogle ting, eller på et stykke godt brød. Og jeg forestiller mig faktisk, at bag lugten, der er der en umami-smag, der godt kunne være lidt lækker. Jeg forestiller mig faktisk, at jeg er typen, der godt kunne lide det. Altså når jeg er færdig med at kaste op af lugten. Jeg tror så, netop på grund af din opkastrefleks, så kommer du aldrig dertil, hvor du smager umamien. Nej, det var fordi, jeg er lidt sådan... Altså, okay, jeg har en hemmelighed, ikke? Eller, okay, det er ikke det hemmelighed, men grønlændere, de spiser jo sådan små tørrede fisk som snakes. Og den slags snack kan man også købe til katte nede i supermarkedet. Sådan en pose med sådan små tørrede sølvfisk. Og jeg har endnu ikke smagt dem, men jeg kan godt sige dig, hver gang jeg ser sådan en pose kattefisk, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er halvafrikaner, men så har jeg virkelig bare lyst til at gummel dem. Har du aldrig haft det? Nej. Challenge accepted. Jeg tager det med som snacks næste gang. Jeg føler, at jeg godt kan lide det. Der er mange grønlændere, det synes jeg er der spiser vanvittigt, hvis du spiser en kattesnack. Okay. Altså, i første omgang var det jo en menneskesnack. Ja, det er rigtigt nok. Jeg tænkte faktisk over det, fordi vi så lige Pocahontas, inden vi gik på her. Mm. I Pocahontas 2, der har Pocahontas hundegodbidder til den der hund, den der engelske hund, de har efterladt i Pocahontas land. Jeg var sådan, hvordan fuck har hun fået hundegodbidder, som er udformet som et lille kødben, midt ude i Virginia, USA, Indianer-USA. Det kan være, de er drevet i land, eller nogen, hun faktisk bare havde tænkt sig selv at spise. Jo, men man havde sgu da ikke hundegodbidder dengang. Nej, det havde man da ikke. Man behøver at sætte spørgsmålstegn ved alt. Jesper, forkyllinger går heller ikke med hatte i virkeligheden. Det griner der. Den tanke, den starter der. Og vil du høre, hvor min hjerne slutter? Det er forfærdeligt. Så kan tanken starte der. Så det næste, det er, kan jeg vide, om der egentlig findes en forsker sådan, i hundemadhistorie? Og så begynder jeg at tænke på noget, min morfar altid har sagt med. Dengang de havde kat i gamle dage, der var der altså ikke kattemad. Der fik katten bare menneskemad. Og så begynder jeg sådan, kan jeg vide, om der findes en encyklopædi for udvikling i hunde- og kattemad? Altså, det er sådan, min hjerne fungerer. Ja, det kan jeg godt kende, den der tanke med, at man bare tænker et eller andet helt skørt ud. Men altså, der findes jo eksperter i næsten alt, så hvorfor ikke? Jeg husker faktisk min mors faster, en gammel, ensom, i hvert fald enlig ældre dame. Hun sagde sådan, og det var altså tilbage i slut 80'erne, sådan, ja, og de ældre, de har det efterhånden så dårligt, og mange af dem, de har ikke nogen penge mere. Der er flere af dem, der er begyndt at leve af kattemad. Og det var sådan noget, mig og min søster, vi stolede på, at faste Else, hun sagde. Så vi gik jo bare rundt og fortalte til andre, at der var rigtig mange ældre mennesker, der var så fattige, at de levede af kattemad. Og vi kunne slet ikke drage en kobling mellem, at skøre faste Else, hun var i tv, fordi hun gik og fodrede vildkatte ned på halv sti og sådan noget, du ved. Hun var besat af katte, så jeg tror slet ikke, og hun var også besat af at lyve, så jeg tror egentlig ikke på det. Og indtil jeg faktisk finder ud af, jamen prøv her, altså kattemad er jo dyrere end den billige leverpostej. Det har ikke givet nogen mening, at de sidder og spiser kattemad, når du faktisk godt kan få, du ved, ret billigt mad til mennesker. Så kunne hun lige så godt have levet af den der Fåborg leverpostej. Præcis. Hvad er der sket i dit liv siden sidst, Sofie? Jamen, altså, jeg er helt ærlig at sige, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske fra min næse til min mund. Jeg er kommet fra sådan et punkt, hvor jeg går og craver sommerferie. Jeg laver det radio, jeg skal. Jeg går til de møder, jeg nu er blevet indbudt til.
Men jeg er virkelig sådan, det eneste, jeg sådan ægte drømmer om lige nu, udover min mand og mine børn har det godt, det er at ordne have, og ikke skal lave madpakker. Vejret har gjort, at jeg bare er blevet sådan, jeg har bare lyst til at lave bål hver dag. Jeg har bare lave bål og lue i bed og købe planter. Det er det eneste, jeg har brug for lige nu. Jeg er alene i vildmarken mode, og jeg vil sidde ude i mit drivhus, og jeg vil ikke putte mine børn 7:15. Jeg vil bare, leve sommerferielivet. Men jeg har været ude ved nogle venner, som vi kender gennem børnehaven, og der tog jeg også ud og lavede et lille bål hjemme ved dem. Og så har jeg haft bål hjemme i haven, hvor vi havde nogle andre venner hjemme, Alberta og Rikke, hvor vi grillede pølser og snobrød, og det var virkelig hyggeligt. Men jeg føler faktisk, at jeg lever sådan lidt kedeligt liv lige de her dage. På noget. Har du nogen råd til at lave bål? Jamen altså, nu har jeg jo forfinet min teknik gennem... Ja, hvornår lavede jeg mit første bål som 2-årig, ikke? Altså sådan noget, jeg har bare altid elsket at lave ild sammen med min mor. Men jeg har faktisk et lifehack. Ved du, hvad det er? Det er noget genialt til optænding. Det er så genialt, venner. Når man tømmer filteret på sin opvask, eller på sin tørretumbler, så er der sådan noget vatagtigt noget. Kender du det? Det brænder eminent. Seriøst, du skal ikke købe ziplock alt muligt. Du skal bare gemme alt dit fnuller fra tørretumbleren. Det brænder bare, du. Hold kæft, hvor det brænder godt. Jeg vidste, du havde et hack i dig. Ja, og så går jeg også, hvis jeg lige mangler noget, sådan, hvis jeg nu skal tænde op, ved der sådan lidt vådt derude, for man kan jo faktisk godt lave bål med lidt vådt træ. Det ryger bare lidt mere, og man skal lige sådan have smæk på ilden. Så går jeg lige ud i min ene skraldespand til pap, og så tager alt det pap, bliver smidt ud, og så brænder jeg det. Mit sidste hack, og det er lidt farligt, det er ikke for små børn det her, der jeg har fået en seriøs god gasbrænder af min mor til ukrudt. Kæmpe gasflaske. Det er sådan, du ser gartneren rende rundt med. Så bare han kalder den for flammekasteren eller dragon. Så meget smæk er der på den. Så tager jeg nogle gange lige den, når Lars han ikke ser det. Jeg har sagt til Top, og du siger ikke det her til far. Og så tager jeg lige min gasbrænder, og så går jeg bare hen, og så fyrer jeg bare fuld smæk på bålet. Kæmpe flammer. Og så i sidste uge, der gjorde jeg noget, som er no-go. Men jeg ved, hvad jeg gør. Jeg gik lige og dyppede lidt pap i plænekliverens benzintank, så jeg lige fik lidt benzin. Det kan godt være, at jeg er kleptoman, men du er fandme pyroman. Jeg er kontrolleret pyroman. Jeg elsker bål. Jeg var helt sikker på, at du skulle til at sige, at dit lifehack var en lille bålsang, du havde lært af mor Connie. Fordi jeg så engang sådan en dokumentar om hekse, og der var sådan en heksetype, som hver gang hun tændte et bål, så sang hun, lille bål, vi takker dig for flammerne. Na, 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 na. Så sad hun bare og sang for bålet. Ja, men jeg har ikke sunget for det, men vi har tit en højtaler med ud og spille lidt musik derude. Og så sidder vi bare sådan og kigger lidt. Lars er ikke helt så meget med ude som børnene, men de er sådan ved at finde kæmpe glæde i det der. Men altså, jeg har virkelig også lavet mange bål med min mor. Plus, at hun gør jo altid det der, når der er solværv, at hun laver noget blomster, og man skal skrive sine intentioner på noget papir, og så skal man smide det ind i bålet. Og ja, jeg kan godt lide bål. Det er så dejligt. Hun er og god. Det der. Hun er god, hende mor Connie. Og helt ærligt så vil jeg sige, det der med, jeg kan også lide at brænde store ting. Jeg brænder rigtig meget. At der er et eller andet enormt meditativt i. Det bare er stort og kæmpe, og man hele tiden sådan skal holde gang i den gode ild, og til sidst så er det bare ren aske. Det er bare sådan, det er rart inde i hovedet, og sådan ægte rød op, du ved. Stort til småt. Det var her, nu er det væk. Jeg elsker det. Det er det, jamen, så bringer det mig til mit næste. Jeg er simpelthen nødt til at lige afbryde et øjeblik. Punkt på dagsordenen. Det er, at Lars Mann, han ringer. Yes, på højtaler med ham. Hej skat. Jeg sidder lige og optager. Ja, nede i annexet. Ja, de er hjemme. De sidder og spiller Roblox med Aisha. Du skal ikke undskylde, men vi ses bare hjemme, skattemand. Var der andet, du vil?
når Kellogg's cornflakes er de bedste. Ej, helt over fis. Så til hun sidder og laver sådan noget blowjob håndtegn. Okay. Det var fordi, du spurgte ham, om der var andet, han ville. Okay. Hej, skat. Han blev så flov over at ringe midt i en optagelse, da jeg sagde sådan, Sativ, hun sidder og laver blowjob håndbevægelse, så var hans svar vitterligt. Nå, okay. Jeg kører bare hjem så. Undskyld. Det var så legendarisk med din opkald her i Børten. Jamen, jeg har lige været til møde, det kan jeg fortælle om bagefter. Ej, nu er klokken 17.17. Ren engletalsagtig. Se lige, den er 17.17. Wow. Jeg sad til møde, hvor min telefon ringede 2 gange, men jeg havde taget lyden af, så den brummede bare. Mm-hmm. Men det er bare en del af din signatur. Det er ligesom det skal være. Også til at virke sådan lidt vigtigt, du ved. Ej, jeg havde screenet den lige. Nå, undskyld, du havde en siden sidst historie på bedringen. Det var bare fordi, nu snakkede du om bål, og så tænkte jeg på, kunne du ikke komme ned og lave et bål nede ved mig, hvor jeg bor? Fordi siden sidst, så har jeg tænkt over, at du har ikke været hjemme ved mig i min nye bolig. Ja, det har jeg også tænkt over, og jeg får det egentlig decideret dårligt, og vi fortæller det til vores lyttere, fordi vores venskab, det er jo sådan lidt, man tapper ind i og bare tænker, sådan nogle venner vil jeg have. Og jeg har faktisk været så indbilsk i min hjerne, at jeg har troet, jeg har været der. Indtil jeg selv for ganske nylig var sådan lidt, shit, jeg har jo ikke været i Satis Tiny House. Og når jeg så ser, at du laver middag til venner og alt muligt, så jeg er egentlig ikke en jaloux-type. Jalousi er ikke noget, der er sådan særligt tilstedeværende i mit liv. Men så får jeg alligevel sådan en, hallo, back off, halla, det er mig, der skulle have været der. Jeg kender alt her. Jeg er nummer 1, mig og Amalie. Ja. Ja, så jeg skal Jamen, hjem til dig og lave bål. Men kom og lave et bål. Det vil jeg gerne. Men føler du ikke, at vi alligevel har set hinanden helt vildt meget? Så har jeg bare været her og rundt omkring. Jeg føler virkelig, at jeg har været velsignet med at se dig. Men jeg har fandme ikke været i dit tiny house. Og ærligt talt, jeg er flov over det. Ja, jeg har haft lidt travlt med at komme til Aalborg. Men vi har ikke haft så travlt med at komme til Djursland sammen. Men jeg kommer, Habibi. Jeg er der i hjertet. Det lyder godt. Vi gør det inden sommerferien, det er målet. Ja, selvfølgelig. Jeg har mødt en øvepige i svømmehallen. Jeg har mødt en dejlig pige. Hvad er det for en øvepige? Og hun sagde øv til mig. Taler vi en pige på sådan 5-27 år, eller i aldersgruppen 40 til 63, eller en pige som i et barn, du ved, mellem 3 og 12 år? Et barn mellem 3 og 12 år. Jeg gætter på, at hun var 6 år eller 7 år. Jeg står nede i svømmehallen, hvor jeg arbejder, og vasker mit hår, og der er vitterligt alle brusere er fri. Jeg står som den eneste blandt de der 9 brusere, der er. Ja. Så går øvepigen rundt om hjørnet. Så stiller hun sig op foran mig, og hendes bedstemor trisser bag hende. Så laver hun korslagte arme. Så kigger hun på mig, så siger hun, øv! Så siger jeg, er det noget, jeg kan gøre for dig? Så grimt, da? Jeg er jo professionel, jeg er på arbejde, ikke også? Så siger hun, jeg vil have den bruser. Nej. Har du egentlig badetøj på? Jeg skal bare vide, hvad man sådan gør. Er man også nøgen blandt gæsterne, eller har man sådan en badedragt på, hvor der står medarbejder eller sådan noget? Altså, jeg var jo nøgen, for jeg stod og vaskede mit hår. Ja, okay. Øvpigen, hun havde badedragt på, og så kom bedstemor trissende bag ved hende. Så, sagde Celine. Nu skal du ikke snakke så grimt til hende, damen, siger bedstemor. Du må lige vente, til hun er færdig, siger bedstemoren. Og øvpigen, hun reagerer ved bare at stille sig sådan her, og bare stirre på mig. Bare nedstiger mig. Så går der sådan 2 minutter, hvor jeg sådan prøver at lukke øjnene og vaske mit hår, og bare være i min egen verden. Åbner jeg øjnene, så stiger hun stadig på mig. Så siger hun, du er vist færdig nu.
Nej! Siger hun til mig. Nej. Jo. Sikkert er en lort. Du er vist færdig nu, siger hun. Jeg synes simpelthen, det er så offensivt sagt. Hun siger bedstemor nej til Celine. Men hun er ikke helt også færdig. lidt sej banan, ikke? Mm-hmm. Og til sidst, så må jeg simpelthen se mig stirret væk fra den bruserplads. Og så bare bøje af og finde et andet sted at være. Fordi øvpigen, hun skulle have den bruser. Kender du ikke, man sådan får lyst til at sige til bedstemoren, ved du hvad, gider du ikke lige bede dit barnebarn om at flytte sig, for jeg står faktisk her og bader, og det er rimelig grænseoverskridende, hun står og glor på mig. Jo, lige præcis. Det havde jeg lyst til. Hvis jeg ikke havde været på arbejde, så havde jeg nok gjort det. Da jeg var teenager og ung, og endnu yngre, der så jeg rigtig meget Det Lille Hus på Prærien, hvor der var en rigtig øvepige, der hed Nelly, og det der, det minder mig om sådan en Nelly, sådan, I want that doll! I want it! Mm-hmm. Øvepigen. Du må være øvepigens forældre, hvis I lytter med her. Også bedstemor. I er simpelthen nødt til at sætte nogle grænser. Jeg er også en fri person, og mine børn bliver opdraget frit. Men det der, det æder name dårlig opdragelse. Og ved du hvad, du skal fandme lære dine unge ikke at stille sig op og glo på andre mennesker uden tøj på. Det er simpelthen for groft. Lige mine ord, Habibi. Godt. Har du mere, der er sket i dit liv, du ikke kan huske siden sidst, eller skal jeg bare have freestyle? Altså, det er jo bare sådan noget med, at jeg har fået kaffe med nogle veninder, jeg har fået lidt sushi, jeg har spist en pizza, jeg har lavet lidt bål, jeg har været... Jo. Jeg har da haft en bod på et loppemarked med min veninde Amalie. Har du? Ja, i søndags ude på... det hedder, Dyreskuepladsen i Aalborg. Jeg fik faktisk ikke solgt så meget, som jeg havde planlagt, eller som jeg plejer at sælge, fordi jeg plejer virkelig at forberede mig godt. Men jeg har ikke haft forberedt mig så super godt til det her marked, som jeg plejer. Og så vil jeg sige, jeg føler også, at markedet for loppemarkeder er ved at være en lille smule mættet. Der er stadig rundt og snusen og kig, men de senere år efter, der har været så mange tv-udsendelser, og folk tror, de skal tjene penge på alt, og lynhurtigt købe noget hjem og sende det dyrt videre. Jeg synes, det har gjort noget ved den der markedsånd, med at bare gå og kigge på alt muligt. Og sådan, den vil jeg gerne lige købe og sådan noget. Det hele er sådan noget... Jeg havde eksempelvis en hel masse gulde gris med, som skulle sælges for Kai Rose. Og så kommer der bare sådan en mand, og han har dårlig energi. Og jeg kan ikke lide at sælge ting til folk med dårlig energi. Altså ærligt, helt ærligt. Jeg vil hellere give noget fuldstændig gratis væk til en, der elsker det, end at sælge noget til nogen, der rynker på næsen. Altså, fuck af fra min bod, Habibi. Det gider jeg ikke, det der. Og så havde jeg sådan en masse gulli gris i sådan en lille fin gulli gris-taske, faktisk. Og så står han bare og sådan, du ved, fint, den er gennemsigtig tilfældigvis, den her gulli gris-taske, og sådan rigtig mærker på alle tingene, og sådan står og tæller, og så kunne jeg se, at han hoppede ind på sin telefon, for at se, hvad gulli gris-ting kostede. Så han var bare sådan en opkøber, og ved du hvad? Det gider jeg fandme ikke at have. Jeg vil hellere give det til møderhjælpen. Du skal ikke stå og være sådan helt kalkuleret omkring min datters gulli gris. Og det var i forvejen sat crazy billigt. Ikke? Og så finder jeg bare ud af, at han har bare sådan en loppebod længere hen, hvor han sælger legetøj i et stykke. Du ved, sådan nogen, der sælger en lille pose med 5 Lego-klodser for 45 kroner. Så kører de bare legetøj op af intet forældre og børn, og sådan rigtig prøver at presse prisen af, sådan, hvad du kan få. Det var altså en kæmpe taske med gulli gris og flyvemaskiner og det hele. Vi ved jo godt alle sammen, der er i hvert fald for et par tusind der. Og jeg var sådan, 100 kroner skal jeg have. Og 120, hvis du skal have flyvemaskinen med. Fordi det går til den lille søde pige, der sidder lige derom bagved. Og så var han sådan, 70. Sådan, kan du godt stoppe nu? Og heldigvis købte han det ikke, og jeg var også lige ved at sige, du får det ikke. Og det var det samme med en Kenzo-kjole. Mega lækker Kenzo-kjole. Har kostet en formue for en ny, og hun var sådan, jeg vil give 60 kroner eller 50. Vil du ikke sælge den for 50? For sådan, ved du hvad? Altså, det sagde jeg godt nok ikke til hende. Men jeg mener bare, jeg vil fucking hellere klippe den op med min fiskersaks og tørre røv i den, end jeg vil sælge den til dig for det der. Det leder mig til det, jeg sidder og tænker på, mens du har fortalt. Det er du god til at forhandle på et loppemarked? Altså, kjolen her vil jeg sige, den endte jeg bare med at give gratis til en veninde. Men jeg kan godt være sådan
god til at forhandle. Nogle gange bruger jeg ikke om prisen. Hvis jeg synes, menneskerne er meget søde, eller det sådan er rimeligt, så bruger jeg ikke om det. Hvis jeg synes, det er for billigt, du ved, så kunne jeg aldrig finde på at bruge om prisen. Men jeg kan godt være sådan, det gider jeg ikke give. Og så kan jeg, altså nu sidder jeg godt nok og brokker mig over folk, men så kan en 5'er lige pludselig gøre hele forskellen for mig, du ved. Men det hele handler for mig om energier. Ikke? Hvor hvis folk er meget søde, så vil jeg nærmest gerne betale overpris, eller hvis de sådan... Men hvis de sælger sådan hårdt mod hårdt, eller sådan rigtigt, du ved, sådan... Det er prisen, og det er prisen. Du kan jo gå heller ikke ned i Føtex og forhandle, hvor jeg tænker, ja, men det her, det er kraftfuckmerne, heller ikke Føtex, Ulla. Altså, så det, jeg kan godt være ret hård, men det skifter. Det hele, det er sådan hjerte. Jeg mærker efter med hjertet. Er du? Jeg var jo på loppemarkedet også i sidste uge, og jeg har et par råd til jer, der laver loppemarkedsboder. Det er, der skal være gratis slik eller bolsjer til børnene. Der skal være noget, der gør, at man stopper op. Og så har jeg udvidet med tarotkort, så alle kunne trække et tarotkort. Ej, hvor lækkert. Og grunden til, at jeg havde det med på sidste loppemarked, det var fordi, jeg havde et tarotkortdæk, jeg gerne ville sælge. Og så tænkte jeg, så kunne man lige trække nogle andre kort, jeg har, og så kan man købe det andet, hvis man er interesseret. Men det, der skete, det var, at der var en ung pige på sådan 12 år. Hun elskede alle mine ting. Hun elskede de tarotkort, jeg havde med, som ikke var til salg. Hun elskede min lyskæde, sådan en spirituel lyskæde. Hun elskede min hippie-vest, som jeg har båret rundt på i 15 år. Hun kunne lide det hele, og så var jeg bare sådan, ja, unge pige, du skal nok få min tarotkort. Så gav jeg hende dem nærmest, dem hun gerne ville have, som ikke var til salg. Ej, hvor er du sød. Jeg giver også ting gratis væk. Jeg løb også til sidst hen og gav en kvinde en kjole, jeg havde, fordi jeg kunne se, hun havde en på næsten magen til, og jeg skulle alligevel give den til genbrug. Så jeg var sådan, vil du ikke have den her? Den var faktisk helt ny, og hun blev bare så glad. Det er penge værd for mig, du. Det lyder lidt langhåret, men det er sådan, det er. Et andet trick, eller sådan noget, man skal være ops på, når man er på loppemarkedet, det er, at man ender næsten altid med at købe af naboen. Fordi man står og stiger på naboens ting hele dagen. Er det ikke rigtigt? Præcis. Jeg købte også lidt forskellige ting med hjem, det vil jeg sige. Jeg købte også en gave til dig, faktisk. Lala, den kan jeg få, når du kommer ud til Tiny House. Ja, man ender faktisk med at bruge penge, men der er også noget hyggeligt. Jeg kan godt lide at være på markedet, og jeg kan godt lide, det behandler ikke så meget om pengene, men jeg kan godt lide at sådan se, hvem der får ting. Det er også, fordi jeg har et forhold til ting. Jeg bliver så glad, når nogen bliver glade, du ved. Det er bare, det føles så rart at se nogen sådan lige finde den digenot, som de har manglet, eller sådan. Der var også en, jeg solgte også et par Dr. Martens brune læderstøvler, næsten ikke brugt. Måske en anelse for billigt, men hende bedstemor, hun var bare sådan, jeg kommer bare til at være dagens bedstemor, og mit barnebarn bliver så glad, og jeg var sådan, hvor du hvad, take my money, altså. Det er så fint, du valgte så vej med de støvler. Jeg sagde også til hende, og hvis dit barnebarn mod forventning ikke kan passe dem, så bed hende om at gå ind og sætte dem til salg på en af de der sider, hvor man kan tjene penge, fordi så kan hun i hvert fald godt få lidt mere for dem. Og det føles så rart. Det føles så dejligt. Det er jo ikke ting, man sælger. Det er historier. Det er fortællinger. Ja, og så skal folk jo lade være med at tro, altså, at det skal være nær nyprisen, ikke? Eller endda endnu mere. Bror, det er jo ikke antikt, bare fordi du har købt det i Bilka for 5 år siden, habibi. Overhovedet ikke. Det bliver faktisk skide irriteret. Inde på vores TikTok, siden sidst TikTok, der ligger der faktisk en lille sketch, eller hvad man kan sige, en lille video, jeg engang har lavet, hvor jeg har taget et filter på, hvor jeg ligner sådan en Alibaba og de 40-20 røvere, fordi, hvordan kan jeg sige det, uden det bliver racistisk? Der er også en særlig måde, som nogle indvandrere kommer og handler på. Den kan godt være sådan lidt offensiv. Og de vil gerne have meget, og de vil have mere, og det er gerne elektronik eller vogne, du ved, klapvogne, barnevogne, elektronik, alt hvad der kan bibes på, og meget af det skal sendes ud af landet. Og det er jo bare så fint, at de går og holder øje til deres familiemedlemmer, der måske ikke har samme muligheder som her, men det er meget sådan, jeg går fra din bod. Du har sidste chance, for at du køber, jeg køber den her. Okay, jeg giver dig 50 kroner, men så skal jeg også have den der med. Var sådan, nej, du skal da ej, du ved. Og det er sikkert som mammen i kirken, eller som noget andet i en bøn. De kommer, når der er elektronik, og det er indvandrerne. De vil bare gerne have gamle mobiltelefoner, du. Det vidste jeg slet ikke, det der. Det er virkelig er det rigtigt? Facts. Ja. Seriøst. Mobiltelefoner, de er tosset med dem.
Lige så meget som Hibbert Fair er and med square. keramik, så meget er indvandrere med elektronik. Ej, nu begynder jeg at slutte vores show af. Det var slet ikke meningen. Dobbelt op. Har du mere til mig da? Jamen, det har jeg da. Jeg skruer bare lige langsomt ned. Den er slet ikke slut endnu, venner. Bare bliv hængende. Bare bliv Nu er vi hængende. en af de der podcast, der bare sådan har Kode 3. underlægningsmusik hele vejen. Det kunne vi også godt have. Ja. Nej, jeg vil bare lige kort fortælle, at mit livs største ungdomscrush, en fyr, der hedder Asger, som jeg tænkte på hver dag i 1,5 år, sådan på efterskolen og i gymnasietiden, har jeg lige fået at vide, at jeg er blevet til en pige. Hvad? Ja, Asger er blevet til Agnes. Nå, men det ligger der tæt op af navnet. Det giver mening. Jeg er så træt af, når nogen de før måske har heddet Jens, og så hedder de lige pludselig Kanisha Stjernekær, eller sådan noget. Det er sådan altid helt vanvittigt. Det er bare et navn, som ingen andre kvinder i verden bærer. Det er bare sådan Francesca Silkehår, sådan noget. Ja, men du ved, du hed Søren før. Hvorfor lige pludselig så outreret? Mm. Nå, har du set billeder af Agnes? Nej, jeg har brugt en 12-13 timer på at prøve at finde et, men nej. Jeg har bare tænkt meget over det. Det er vitterligt en fyr, som står så stærkt i mine forelskelsesminder. Og nu kunne jeg møde hende på dametoilettet i næste uge. Hvis du kommer her tilbage til potten og siger, jeg har oplevet noget specielt. Jeg mødte en kvinde, fordi jeg ved jo, at du normalt ikke er tiltrukket af kvinder, i hvert fald ikke sådan seksuelt. Og så står du ude på et toilet og vasker fingre, og det gør en anden kvinde også, der er 2 håndvask. Og lige så mødes jeres blik, og så kan du bare mærke sådan et ja hele vejen. Vi ved alle sammen godt, det er lidt eksplicit at sige der, men ikke bare et ja i hjertet, men du ved, direkte ned i tissekonen. Uff! Og så får hun det samme med dig. Og så kigger du bare på hende, så siger du sådan, Loa. Og så siger hun, Agnes. Så viser det. Hvorfor siger vi vores eget navn? Det er bare sådan, I er helt befippet, og så er det bare sådan, I kan ikke engang finde ud af at give hånd, og jeg har også lige våde hænder, for jeg lige stod og vaskede tis af dem. Så det er bare sådan, du kan ikke engang sige, at jeg hedder Loa, det er bare sådan, Loa. Men Agnes ved ikke, jeg hedder Loa, fordi dengang hed jeg også Nej, jeg tror det var fe-lyden, jeg havde her. Det var åbenbart den forkerte. Agnes. Det jeg bare har tænkt så meget over, siden jeg har fået den her information at vide, det er, vil jeg så stadig have noget for hende? Ja, det tror jeg har vitterligt været så forelsket. Det er det, vi finder ud af nu. Vi finder faktisk ud af, om du er tiltrukket af mennesker, eller af køn, eller... Prøv, jeg er jo rundet 40, så jeg er ved at få sådan en alder, hvor jeg godt kan være lidt en Karen, du ved, ren boomer. Og den ene del af mig er jo bare sådan, du ved, go ahead, lev det liv, I lever, og jeg er totalt pro, at man kan skifte køn og pronomer, alt det der, du ved, virkelig. Man skal virkelig være, som man er. Og alligevel, så ved jeg sgu ikke, om det er, fordi jeg har boet i Nordjylland i 11 år, og nogle gange, så skal jeg virkelig også sådan hive mig selv op for at forstå det, hvor jeg sådan, det er noget pjat. Det er simpelthen, det er alle emoerne, der er blevet til dem der, og det... Og jeg mener jo faktisk, at man bare skal have lov at være lige den, man er. Men når jeg hører sådan noget der, eller selv kender en, der lige pludselig er blevet noget andet, så skal jeg virkelig sådan øve mig på at have det der åbne hjerte, åbent sind. For nogle gange så bliver jeg sgu lidt sådan, det skal alle nu om dage, ikke? Men altså sådan sagde folk også, da kvindefrigørelsen kom, ikke sådan, hvorfor skal de nu alle sammen derud? Fordi det tager virkelig tid at forstå, og jeg lærer mine børn, at man skal være åben, og de er faktisk meget sejre, fordi de er født med det, men jeg kan stadig godt mærke, at jeg er åben, men det kommer ikke altid naturligt til mig. Jeg skal sådan lige huske mig selv på at være det. Kender du det? Ja, det kender jeg godt. Det kender jeg rigtig godt. Men nu bor jeg på landet, så vi har ikke så meget af den slags ideologi herude. Herude på landet, der er drengene og pigerne delt op i idræt og musik og hyggeaften og fødselsdage og you name it. Vi er et par årtier bagud her. Ja.
Altså, det er jo ligesom, altså for os er det jo en selvfølge, altså for eksempel, at folk er homoseksuelle. Og jeg forestiller mig faktisk nogle gange, fordi vi kan have svært ved at forestille os, at folk synes, det var underligt i sin tid. Fordi det er jo bare fuldstændig naturligt for os, ikke? Og så forestiller jeg mig faktisk, at de mennesker, der ikke kendte til det dengang, at de har måske egentlig ikke synes det var decideret ulækkert eller noget. Det var bare så fremmed for dem, fordi jeg synes også, at verden er vild de her dage, du ved. Det ene øjeblik, så er nogen fandme en strus, og dit eller dat, og man kommer også meget hurtigt til at træde ved siden af, hvis nogen, man har kendt som en dreng de sidste 25 år, at altså, så er det jo, altså, en vane er jo svært, man kan godt komme til at kalde dem ved det gamle navn, eller sige han, eller et eller andet, men de er også sådan, somehow aggressive, nogle af dem, med sådan, du respekterer mig ikke, du ved, sådan. Jo, det gør jeg. Altså, lad os nu sige, at du insisterer på at blive kaldt Loa hele tiden. Det gør du selvfølgelig i nogle relationer og måske nye steder. Men for mig vil det være vildt svært at omtale dig som Loa hele tiden, fordi det andet sidder på min hjerne jo. Hvis du så bliver meget aggressiv på mig, hver gang jeg kommer til at sige satis, så vil det være svært for mig. Mm. Altså selvom jeg virkelig gerne vil have en shitstorm på Reddit, så tør jeg ikke sige noget om det her emne. Det er derfor, jeg sidder bare. Jamen det gør jeg heller ikke selv, og fordi men hvis du spørger mig sådan helt ind i hjertet, så altså hvis jeg hørte nogen sige noget ondt om nogen, der skiftede køn, så vil jeg jo fare i flint og til enhver tid stå op for dem. Og jeg har også selv folk tæt på mig, der har skiftet køn. Og jeg passer så godt på dem. Og jeg vil altid, men det er bare sådan inde i mig nogle gange, sådan helt ærligt inde i mig, så kan jeg godt mærke, at jeg nogle gange virkelig lige sådan skal tage ja-hatten. Det er for meget sagt, for det har jeg, men jeg skal øve mig på at holde mig åben og være forstående, og ikke komme til at køre nogen over med min egen gamle tankemønstre. Det er sådan. Men prøv at høre. Det er fandme smukke ord. Det er smukke ord. Skal vi runde af med de ord? Jamen, jeg ved ikke, om du har mere til mig, eller om den lige er sådan tung nok. Men altså, det er også fordi, vi er en sjov podcast. Jeg kan ikke lide mig selv, når jeg er alvorlig, du. Du er ellers god. Jeg følte bare, at jeg var Clement, og du var en i debatten der. Vil du egentlig turde komme ind i debatten med Clement? Nej, fordi den eneste grund til, at de laver det show, det er for at lave nogle virale clips, der hænger folk ud. Så nej tak. Jeg siger også nej tak, så når Clement ringer, kommer vi. Men jeg er ikke bange for Clement. Jeg er bange for at skal stå ind i debatten. Men lad os sige, at jeg møder ham nede på John Bull og en fadøl. Jeg er overhovedet ikke bange for ham. Han er også en meget, meget lille mand. Jeg har jo været i DR-byen med ham igennem flere år. Lidt overvældende mundparti han har, men bange for ham er jeg ikke. Ja, men der må jeg så trække mit afrikanerkort og sige, du kommer bare. Det var en dejlig onsdag, Sofie. Det siger jeg også. Nyd forhåbentlig det dejlige vejr. Nyd denne podcast. Hvis Sofie og børnene kommer og besøger mig og Aisha snart, så optager vi i studiet sammen igen. Tak fordi du lyttede med. Og det var dig og dig. Husk, at I hjælper os kæmpe meget ved at sende det her show til en ven, som I mener bør lytte med. Men allermest bare tak for dig, min bitte ven.